William, en FC København trøje over hovedet og tilbage i Superligaen. Hvordan var det at træde ind igen? Dejligt. Solskin, en god bane. Tre point og en god tur hjem over Øresund igen. Eller hjem til Sjælland igen. Det er dejligt. Vi stopper ved Øresund, ikke? Ja, vi stopper ved Øresund for 17. God dag. Spil første halvleg synes jeg var rigtig, rigtig fint. Gode individuelle præstationer op foran Nikolaj selvfølgelig, og Benjamin havde nogle gode ting. Marvin får scoret. Defensivt ser vi gode ud. Anden halvleg blev lidt mere... lidt mere tung. Vi får ikke holdt fast i bolden på samme måde, og Esbjerg får scoret til sidst, og det er lidt spænding, men alligevel ikke rigtigt. Hvad var det, der gjorde, I slap grebet en lille bitte smule der mod slutningen af anden halvleg? Jeg tror, vi skal være lidt klogere fremadrettet i forhold til at lige holde bolden de rigtige steder. Der er nogle gange, kan man sige, at selv i svære områder, så skal måske nogle af de offensive folk lige tage den tilbage, spille den rundt, lad os få den slået modsat, så deres pres måske ikke på samme måde, de kommer ned og stå, og vi kan spille lidt mere ved bolden. Det kan i hvert fald være et skridt opad til næste gang. Og det klassiske spørgsmål, din egen indsats, hvordan synes du, det gik? Jamen, lidt med holdet, kan man sige. Lidt rodet med bold, og ellers god defensiv, en masse dueller og masse gode taklinger. Der var nogen, der mente, du fik rigtig mange dueller, måske også lidt for mange. Hvordan oplevede du det selv? Jeg kan ikke for mange dueller, men det er klart, at jeg får gult kort, og også en af nogle dueller efter mit gult kort. Så det var lige på grænsen, men jeg synes nu ikke, der var gult kort første gang overhovedet, men ja. Flot opbakning igen i dag. 3 point. Hvad betyder det at tage fra med den her følelse? Jamen, det er en fornøjelse. Nu har jeg været i gang med, tror jeg, at vundet DM-guld her på den her bane her også med at fejre dernede med FCK-fansene. Det er en fornøjelse, at vores fans kommer med rundt hver eneste gang. Det er en 12. mand, lige meget om vi er sønderjyske i Aalborg eller Aarhus, eller Esbjerg for en sags skyld. Det er enormt vigtigt. Kampen sparkes i gang af Unibet.